stamceller af alle cellers mor. Det er derfor de har potentiale til at blive så stor. Men at udnytte deres optimale evner, der er stadig langt. En dag kan de måske kurere alle menneskers skavanker. Forestil dig en gang i fremtiden, måske endda ikke om lang tid. Tror du der er noget galt, skal du bare melde ud. Er det blodkræft, så får du skiftet dine celler ud. Og glem din urene hud. Med stamceller kan du få skiftet den ud. Træk et nummer på dit lokale hospital. Få fjernet alle sygdomme, det er da genialt. Medicin og længere levetid. Hans far og mor er døde. Hvad fanden skal det føre til? Og mens de dør, så lever vi herover. Og mens vi har mad til over, så sulter de derover. Men hvornår, hvordan og hvad skal vi gøre? For med stamceller kan vi hjælpe vores syge børn. Og ikke nok med det, vi kan gøre kloge unge klogere. Stærke mænd stærkere, gamle damer ældre. Men er det virkelig det vi vil? Bare fordi vi kan blive 180 år hver kvinde og hver mand. Og hvad med stamceller fra et embryon? Er det et barn, selvom det ikke er født endnu? Er det noget, vi mennesker kan holde til? Dilemmaer, vi som mennesker skal forholde os til.